Jeg hedder Ejner. Her er lidt nyt fra PN Maskiner. Og nu skal I bare se. Som I kan se, så er det en smal traktor. Den er oprindeligt designet til vin, frugt og bærproduktion nede i de sydeuropæiske lande. Men her i Danmark, der har den også nogle anvendelsesmuligheder, såsom på cykelstiruter. Det kan være stisystemer. Det kan være til andre smalle steder. Den kan også bruges som almindelig traktor, hvor man bruger den til græsklipning om sommeren. Man bruger den til vintertjenesten, og den kan bruges til transport. De findes i 3 forskellige modelvarianter. En V-model, som kan komme ned til 106 cm i bredden, og en N-model, som vi står ved her, som kan komme ned til 129 cm i bredden, og en F-model, der kan komme ned til 138 cm i bredden. Fælles for dem alle, de findes med 5 forskellige motorstørrelser. 80 heste, 90 heste, 100 heste, 110 heste og 120 hestekræfter. Som I kan se, så er den nem at komme ind i. Vi har plant gulv. Der er god ergonomi. Placering af diverse betjeningsorganer. Der er jo god rummelig plads. Fin udsyn til hegnsklipning, læsser og andre opgaver. Ydermere så er den meget støjsvag. Den er nede på 72 dB. Og denne modelserie vejer ca. 3300 kg. Og begejstringen, den er ikke alene kun hos os. Den har også fået en udmærkelse af det europæiske dommerpanel som Tractor of the Years 2023. Trebukkensophænget i bag, det har en løftekapacitet på 2200 kg. De findes med 3 forskellige typer foraksler. En standard foraksel, eller en affjedret foraksel, som den variant vi står ved her, eller den findes med en superstier foraksel. Ydermere så kan de udstyres med en frontlift med en løftekapacitet på 1500 kg, og den kan også fås med front P2 i. Vil du vide mere, eller eventuelt få traktoren vist hjemme hos jer, så kontakt os.